Ja, det er med varmt herinde. Der er en kursi til den åbner. Der er en kursi til den åbner. Ja, det er også. Vi vil bare stå her. Så vent. Skal vi det? Yes, det er det, det skal bruges til, Rasmus. Så kan vi filme os selv, når vi kører i lift. Solen den går ned herude nu. Yes, Ja, det er sådan en 6-stol. 6. Ja, det er da perfekt det her. Afstå! Det var sgu lige have gavet. Så skal han slukke, han jo komme op. Så filmer vi lige igen her fra sidste tur. Og klokken er 20:04. Så er det også sagt fast. Og for at se på det film. Og der har vi lige en derovre. Det var den sidste tur. Jeg griner sådan noget. Jo, det må man godt, fordi at det kan vi bruge til YouTube. Prøv lige at se en udsigt ud over der. Hold nu kæft, det er flot. Ja, hvis man ingen smager. Helt stille vejr. Vi er heldige. Sidste tur for i dag. Okay. Vi snakker til kamera. Ja. Men det var så da I to, der er færdige. Så kan vi huske det. Ja, det. Og det er lige her med baggrunden, vi bor. Det er lige så. Jamen så ved jeg, så kan vi fortælle det med den. Hun kunne se, når hun kommer hjem. Ja, det sjove er jo, at det var også ligesom der sidste år, da du filmede. Så er vi i Courchevel, og du filmer rundt, og man kan bare godt sagtens se det i Courchevel. Vi kører. Og det er lige standarden i Liaken. Gammel 4-stol lifte. Ja. Ja, jeg skulle lige pisse. Nå, her er det jo godt. Det er bare fordi det var sjovt. Det er sige du. Her skal vi køre stærkt. Det er lige her. Det var her, han kørte lige en gang. Ham er fra ham der. $97 kun. Det var sgu da skidt. Ja, lige stræk. Nu kan man se skid. I helvede, mand. Hold nu fucking kæft. Hold så det her, ja. Her, så over her. Jeg kan lige se, hvad der er hernede. Her skal vi, du skal derover efter. Du skal herover til mig. Er det? Ja, men vi følger sgu lige efter de andre der nu. Det er det bedste off-piste, der har kørt længe, det her. Det er da helt vildt godt. Prøv lige at se en tur ned og få. Jeg ser en god tur ned. Ja, en god tur ned, vi får. Se lige så lang en god tur, vi får ned. Det kan ikke selvfølgelig. Nej, jeg skal bare sidde der sådan der. Det går fandme rigtig godt. Nå, ja.
sådan der. Du behøver ikke at tænde den for at tænde den. Du kan godt bare trykke ovenpå. Nej, fordi det er slået fra. Nå. Man skal tænde hver gang. Det er fordi, så der, du kan ikke. Nu holder vi med det. Det er skide godt. Det er skide godt. Det er god træning. Det er god træning. Det vil jeg sgu da skide på. For helvede da. Så skal vi bare op her. Og så er vi hjemme. Det er ski ind og ski out. Sluk nu det lort der.